Okay, jeg har så valgt at reklamere for Byt til Nyt. Et firma, som jeg selv har fundet på. Ja, og hvad hedder det? Ja, det består af det her logo her for oven, hvor der står opret min bror og få 25% rabat. Det er sådan en øjenfanger, som jeg prøver at kreere. Og så heroppe i højre hjørne, så er der så en nedbydende hånd i bydeform, som der så byder ned til den her skitse af en PC, som jeg så har placeret som et objekt for at vise som et returobjekt, som han så får byttet til et nyt objekt. Det er i hvert fald i selve ideen bag den. Så er placeret grønne fingre på den nedre hånd, for at gøre opmærksom på, at det her det er sådan for et bedre miljø, sådan et grønt miljø. Det er igen samme jeg har gjort ved at placere græsset her, for alting til at til at fremstå grønt og sådan genskabelse af noget ældre. Ja. Og så ja, de forskellige hovedobjekter, hovedelementerne, det er så Byt til Nyt. Heroppe i hjørnet her, så har jeg så lavet en referat til hjemmesiden her, som jeg selv har kreeret også. Og så den her lille piletas for at skabe en lille retningslinje, så man bliver opmærksom omkring det. Og så i det midterlag, så har jeg så placeret logoet, et genbrugslogo, for at gøre opmærksom på, at det her det er en godt for miljøet, hvilket er selve ideen bag, at man skal bytte til nyt, hvis man godt vil spare og være opmærksom på miljøet, ja. Ja, og så har jeg lige lavet sådan en lille hurtig skitse over retningslinjerne, ja. Så er nogle retningslinjer her, der bliver dannet med de her fingre, der peger den her retning, som automatisk vil føre til genbrugslogoet. Så er der den her bydehånd, som der peger i en mindre grad ned på den nedre hånd på PC'en. Og PC'en, den har så nogle smålige retningslinjer til skærmen, så der er sådan en cirkulation her, som der virker for mig i hvert fald. Og så belysningen, den kommer her ovenfra, ned fra venstre hjørne. Og der hvor jeg vil have reklamen placeret, det er busstationer mere eller mindre, fordi når det er spredt rundt på internettet, så skaber det en vis utroværdighed, hvilket jeg ikke vil skabe. Ja. Og så min målgruppe, det er blandt andet ældre og middelaldrende. Ikke så meget de yngre, da de ikke er så meget interesseret i. Okay, så det man bliver opmærksom på her ved den her reklame, det er øjenfangeren, det er selve kontrasten mellem den hvide og den orange farve, blandt andet, og så også PC'en, skitsen af PC, det sorte og det hvide, det giver en god kontrast, hvilket fanger øjet her nede i hjørnet, og så er der sådan, som sagt, en cirkulation, som der gør sådan, at man fanger stort set hele ved billedet. Ja, og udbytte ved billedet, det er, at man får god samvittighed over, at man køber noget, som har været genbrugt, så man ikke behøver at købe nye objekter, som faktisk ikke er nødvendige. Det er sådan hele ideen. Ja, jeg tror det var det.